Janne Jørgensen, første træning her i Main Hall er vel overstået. Hvad er analysen af Main Hall? Jamen, der blæser rigtig meget, der er rigtig meget vind. Men ellers, så, som I kan se, så er der god stemning, og vi har det godt, og vi er klar til at spille om et par dage, tror jeg. Og det er jo første gang, du er i Asien i badminton sammenhæng i lidt under et år efter din skade her. Hvordan er det at være tilbage herude? Jamen, det er rigtig rart. Der er jo nogle andre ting, man sådan skal... Det er en lidt anden måde at spille badminton på, når det blæser så meget, som det gør. Der er ret meget vind herinde. Nu vil vi se, om det her det er jo heller ikke det endelige setup endnu. Der mangler vi sat en masse ting op, men jo, det er rart at mærke det der, fordi det kan noget helt specielt.